Jeg har nu vlogget i samlet. Jeg har lavet vlogs i cirka halvandet år. Og der er, det her det er starten på en ny en, og den skal starte ud på den bedst mulige måde. Og der er en solnedgang bag os, så der er godt vejr. Jeg har drømt om at gøre det her i to lang tid. Så velkommen til dagens vlog. Vi er nu faktisk ankommet ind i selve den her Malmø Messe, hvor FIFA-turneringen skal være i dag. Tropse Masters. Jeg tror efterhånden, jeg har hørt nok om det. Vi har folk i baggrunden. Begge han skal til at spille herover. Og det her setup. Så jeg er på god fod med Christoffer Sports Gaming. Det er slet ikke det. Det her er noget, det er det vildeste setup, jeg nogensinde har set. Det overgår alt. Bilka, Sports Gaming, alt jeg har set. Okay, så kampene, de skal selv til at starte. Vi skal selvfølgelig snakke for højt og forstyrre og sådan noget. Begges første kamp mod Oscar Vettus, det er ham, vi kommer til at følge. Og Fredberg er i gang med at spille lige nu mod Hjort. Jeg tror faktisk allerede, Fredberg han er foran og sådan noget. Så vi prøver at opdatere så meget, vi kan i løbet af dagen. Fordi jo flere minutter, vi får på den her vlog, jo flere... Okay. Men hej Lane. Sidder du og filmer? Ja, nu gør jeg. Ja. Det er fordi, jeg fik aldrig filmet før. Men ja, begge han tabte hans første kamp. Hallo, hello Sweden. Hello Sweden. Begge tabte hans første kamp til Oscar Markeren fra Sverige. Og nu er han så i gang med at møde Hjort i Loser Bracket. Og vi skal lige se, hvad der sker her. Godt nok. Der er spillet 4 minutter, og begge han er faktisk allerede foran. Taberen ryger ud, og vinderen ryger vel bare op i en normal bracket igen. Pønge? Nej. Nej, det er stadig Loser Bracket indtil. Vinderen fortæller Loser Bracket. Er det sådan der? Okay, fuck. Så begge må faktisk ikke tabe flere kampe. Yes. Vi krydser fingre, heldigvis foran nu. Så forhåbentlig kan han tage den. Straffe, yes. Der er kast. Ej. Nej, og jeg sagde Jørgens Bræk, ja. Han er nu keeper. Eller begge, se lige sidste mål. Jamen det er ikke, han skal sig på dig. Hvem er legende? Jeg er første, jeg vælger begge. Vil jeg få en sko? Det er et dårligt valg. Jeg skal have min navne, bror. Det er Daniel. Okay. Velkommen til holdet. Så tager vi Klaas. Hallo. Klaas, mand. Det er godt. Tropsemand. Er det også kom her, tropsemand. Jeg skal lige gå. Hvem er legender til fodbold? Fred, vi tager den her. Nej, har du ikke set? Ja, vi tager den her. Det er rigtigt. Ja, så er Klaas Kejlekongen Hansen klar? Det er vi. Det bliver godt. Kom her. Vi skal lige have close-up. Jeg er lidt nervøs for, at vi er på hold med Fredberg, men det må vi leve med jo. Ja, jeg kan godt forstå det. Hvad siger begge? Til hvad? Jeg kan godt lide, at vi vælger Krøjs for at have en maskot på holdet. Ja, selvfølgelig. Prøv lige at se den der t-shirt. Den har sådan en købler. Kom med det, mand! Kom nu! Kan du se ham? Nej. Er løs! Røjs! Jeg brækker mig. Han er sådan en vent ham der. Nej! Kør! Helt vej! Helt vej! Hey! Kom nu! Rønby spiller! Hjælp for helvede! Hjælp! Opinji, du er højre! Du har højre! Du har overlappet, Opinji! Det bliver svært! Ej, kan du se? Glæs dig! Ej! Han er helt glemt det med fanden! Ryk! Han prøver! Vi kendte Krøjs! Det var forsøg der! Jeg skal prøve ham! Så langs hul. Kom! Ej! Redning! Åh! Oh, nej! Redning! Kom fred! Ja, de må ikke lide tilbage! Er det op til mig? Det var så nice, man! Er det op til mig? Ja, jeg er rigtig fysbank her. Ja, okay. Alle mand er på streg. Han skal tælles. Ja, det er en på stregen. Tættere! Tættere! Ryk nu over! Ja, også mig, også mig. Ind på stregen! Hey! Kom i gang med! Ja! Yeah! Det er det samme med jer. Hvor er det? Hold nu med her, mand. Hvad laver du? Jeg er på fældet, jo!
ikke gå med frem, eller hvad? Var det ikke rigtigt? Det er ikke det der, der felt. Det er fandme et lille felt. Erik, hvem er det, du dækker op? Du dækker mig op. Ja, okay. Satan. Ja, ja. Hvor sagde man der? Spind dog! Sæt begge med. Jeg brækker mig! Du er her ikke mere, Frederik. Væv! Det er godt, bror. Hvad er det? Hvad er chancen? Fuck, jeg hader jer alle sammen! Jeg tror, man er færdig. Åh, det havde sygt, det der. Fuck, jeg har lukket jokken, du skal lige lære mig at lave taxa. Du har en el-tog inden. Jeg kan godt starte med at løbe den. Jeg tror, den er... Parkeringsbøde! Ui, den havde en sæde, hvis han havde haft målmandshandsker. Så er det mig? Nej, det er mig. Det var skørt for en joke. Det er sjov. Det er godt. Så kom! Så bliver det faktisk ret svært for mig. Han scorede jo. Det er jo en joke. Din abe. Er du dum, Dingo, eller hvad? Nu er han okay med lidt. Pæk, det blev vist, det der! Hvad gjorde han egentlig? Ej, var det dårligt, Dingo? Jeg så det ikke. Jeg kan godt altid venstre. Ej, ej, ej. Sorry, man. Hvem sparer nu? Hvad skal I? Nej, længe. Gå den til gården. Fuck mig, man. Hvem sparer nu? Hvad? Hvad er du måske? Ja da! Det er bare en simpel. Jeg kigger også med. Der er bøde, Mel. Ej, det gør jeg i hvert fald. So close, hit the ball. Nå, hvad siger den? 7.40. Det vil sige, at den her auto skal være 2 minutter og 20 sekunder, før den her bliver over 10 minutter. Det kan jeg nok ikke klare, desværre. Men ja, vi er nået til afslutningen på, kan man kalde det en vlog? Det er det jo et eller andet sted, og så alligevel ikke. For største del endte vel egentlig bare med at være fodbold. Og det var sgu rart nok lige at spille lidt bold og sådan noget der. For at teste niveauet på de danske FIFA-spillere her i Danmark. Nogen bedre end andre. Nævner ikke nogen navn her, selvfølgelig. Men ja, det var virkelig fedt at være til det her event. Det var en sindssygt fed turnering. Det eneste, der manglede, det var reelt set tilskuer. Der var lidt tilskuer, men jeg ved ikke, hvor meget de havde brandet det ud i Sverige. Og det var svært for mig at brande det i Danmark, især fordi jeg kun havde en uge til det eller sådan noget. Men det var virkelig fedt event, og det endte med at være Boris, der løb med sejren. Arki tog en tredjeplads, og ellers så var der nogen danskere, som måske underpræsterede lidt. Men alle kan have deres off-dage. Næste turnering, det bliver Amsterdam den 28. tror jeg. Og det bliver så vildt med playoff dernede. Men jeg opgiver for den her over 10 minutter. Det kan ikke lade sig gøre. Vi lukker videoen af nu. Hvis du kunne lide den, så smid et like på den her video. Nu har jeg lige fået mikrofon til det her kamera, så jeg kan rent faktisk, altså som sagt, lyden var rent faktisk god. Kvaliteten den var god. Så det var sådan den første sneak peek af fodboldvideoer. For det var ikke sådan, det var ikke en rigtig fodboldvideo. Det var sådan mest bare fodbold ind i en vlog. Men det var sådan det, der fyldte mest, og det, der var sjovest. Så det er det, vi går med. Så jeg smid et like, hvis du kunne lide den her video. Abonner, hvis du er ny. Og så ses vi næste gang. Hej hej.